Hej sammen, velkommen til den her video. I dag, jeg sagde jo, hvis vi ramte Hvor nu med, tak for 10 subscribers. Mange tak. 10 subscribers, så spiser jeg en chili med min mor. Prøv lige at se, den siger sådan her ud. Og det er en habanero, og jeg kan fortælle, at hvis jeg lige må indskyde, at en almindelig chili har op til 10.000, eller er op til 10.000 på Scoville-skalaen. Den har op til 350.000 på Scoville-skalaen, så jeg tror, vi får vores sag for. Og vi har et glas mælk, Vi har lavet den konkurrence, at den, der drikker sin mælk først, er den, der taber. Så you better lose. like. Ja. Nå, skal vi sige... altså, det er jo ikke kun et lille bitte næb. Nej, det er sådan her, tænker jeg. Så, altså, du skal jo have nogle af kernerne med, for det er jo kernerne, der er stærkest. Hvad så? Er vi klar? Skal vi gøre ligesom Chili Claus, så han lige skåler engang? Skål. Er vi klar? Ja. 3, 2, 1. Okay. Det er dårligt. Det smager dårligt egentlig. Altså, det smager lidt som en peberfrø. Bare stærkere. Men jeg vil sige, det er ikke fordi... Den er stærk, men den er stærk, man kan godt mærke det. Det er sådan... den kan jeg tage 350 ml. Var det det? Ja, var det var. Oh my god. Sådan en her. Den er i midten på skalaen. Så kan I godt spise op. Den kan også alligevel lidt på tungen. Altså, jeg tror, vi skal prøve verdens stærkeste måske. Det er en Carolina Reaper. Den er op til 2 millioner på Scoville-skalaen. Det er da ikke slemt. Nej. Oh my god. Chili Claus skal vist ikke tåle særlig meget. Var det det? Ja. Nej, men skal vi bare lige skåle din mælk? Ikke fordi det var hårdt. Skål. Ja. Okay. Like og subscribe. Det var seriøst, det var. Skål. Nå. Det kan godt være, at det var en lidt kort video, men det var egentlig bare lidt det. 10 subscribe special, det lyder ikke særlig meget, men hej! Og jeg er også lige noget. I kan også gå ind og finde mine forældre derinde på Facebook. Og Instagram, så også der ryger ind på. Det kommer også som en short. I hvert fald noget af klippet der, hvor vi spiser. Nej. Nu er det hej. Hej.